Hej med repræsentanter. Det er altså nu, det gælder. Når I rammer juni måned, så er det tid til årets repræsentantskabsmøde, og det er der, hvor I har muligheden for at være en del af de beslutninger, der skal tages, og give jeres ord med på vejen. Repræsentantskabet er den øverste myndighed i AKB København. Det er det vigtigste møde, vi har en gang om året, hvor man mødes repræsentanter for alle vores afdelinger, vælger organisationsbestyrelse, beslutter, hvad skal vi arbejde med i det kommende år. Noget af det, der er særligt ved repræsentantskabsmøderne, det er, at vi jo møder hinanden på tværs af afdelingsbestyrelser, på tværs af afdelinger. Vi bliver klogere på vores egen afdeling, på vores boligorganisations udvikling, får nye idéer og diskuterer den fremtidige retning. Man har også mulighed for at snakke med andre beboervalgte, høre hvordan det går, måske få nogle gode tips, måske give sine egne gode erfaringer videre, eller blive enige om, at det her, det skal man i hvert fald ikke gøre. Der skal også vælges nye medlemmer til organisationsbestyrelsen, så der er alle mulige gode grunde til at komme og være med. Så er der også god forplejning, og I kan møde jeres gode naboer i AKB København. Vi glæder os til at se jer. Og jeg håber, at vi sammen kan gøre noget godt for repræsentantskabet, så det er sundt og aktivt. Sæt kryds i kalenderen. 6. juni. Repræsentantskabsmøde i AKB København.